Jeg er klar på at ligge bag os, det siger det bare. Ja. Nos eller ingen nos. Altså, jeg ligger stadig bag os. Ja. Jeg glemmer så dyt. Rigtig flot. Du er så dum, Kenneth. Gamle idiot. Du må ikke tage smutvejen, det er lovligt. Er der dæk hernede, nemlig? Ja, så det videre til en